Morgen på Tisvildevej i oktober. Plads til hestene, når de skal striles. Og vores roundpen, en 16-18 meters diameter. Så den nærmeste frugthave. Og her går så stien langs med forfolden. Sådan set vinterforfolden, der er et lille lammeskjul. Og der er en foderplads her. Her er så lukket, så fårene kan gå mellem vinterfolden og sommerfoldene. Sommerfoldene er ganske store. 275 meter er der ud til enden, og dem er der 2 af. Det her er en ridebane på 20 x 60 meter. Den har, som det ses, ikke været brugt særlig meget et stykke tid. Men den er veldrænet, og det er muligt at sidde her og følge med i ridningen. Og ja, der er grus nede under, så lidt god kemisk eller mekanisk behandling. Og man har en 20-60 bane igen med græs omkring og godt med læ. Og nu her i 10. oktober, der står løvet jo flot på hjortetakkene her. I det fjerne gør den ene hund, som er lidt senil og blev væk før. Her er så en frugthave, som rådyrene synes er deres, så der arbejdes lidt fra deres side. Her er så en forfold, som har været afskåret delvis, for at hestene kunne komme ud på den ene af de store sommerfolde. Og hestene har været ude her, og endnu et af de gennemgangsled. Solen er ved at stå op over Vejby. Ja. Så går vi ned til grøften, som forbinder noget afvanding fra Holløse med vandet fra Maglemose. Og grøften ligger hernede. Ellers har vi Maglemosen i det fjerne. Solen spejler sig i et af sommerhusene. Så har vi Tisvildelund, hvor læhegnet endnu ikke er vokset helt op. Og ellers en 100-125 meter sti langs med grøften. Under en del af stien
hvor den bliver lidt bredere her længere henne, går der en vandledning fra Holløs til Vejby. Derfor skal der være en, lad os sige, teoretisk mulighed for at grave et rør op og reparere det, skulle noget gå galt en dag. Så der er der lige et par meter ekstra. Og vi hører stadig den stakkels hund, som ikke kan forstå, hvorfor den er efterladt på den anden side af huset. Ja, her bliver stien bredere, fordi vandledningen går under. Og kigger vi her ind, ser vi huset bag remisen og en hest, som fordi vandet går der og videre langs skellet og op til Vejby. Maglemosen og sendemasten ude ved Vejby Strand. Der er 750 meter landbrugsjord. Den her vej, 750 meter landbrugsjord, cirka. Og efter det er 750 meter sommerhuse, så går der en stejl skrænt ned. Og vi møder Kattegat. Og sejler eller svømmer man udenom Hesselø, så er det Oslofjorden, som er det næste, man møder. Hernede har vi 40 meter skoven. Den vestligste trekant, som er 40 meter på hver led, sådan cirka. Der er en sti her langs Hestefolden. Endnu en sti snor sig ind i 40 meter skoven her. Der er en sti her, der lige skal beskæres lidt. Og så her drejer vi til venstre for at møde den sti, der går tilbage til huset. Her i morgensolen. Solen står lavt i oktober. Den lille sti fra før. De små træer kæmper lidt mod ukrudtet og mod harer og rådyr osv. Men den skal nok komme. Bevoksningen efterhånden. Her er en kastanje, som rådyrene kastede sig grådigt over, faktisk dobbelttræ. Men efter det er hegnet, så vokser det fornuftigt, så her skal nok blive skyggefuldt en dag. Og så er vi egentlig ved østenden af 40 meter skoven, den her vej. Og vi har stien fra før, der går til grøften, vi havde. Så har vi hestefoldene, der skal pudses af og lægges om. Det er sådan en dejlig morgentur her med hundene. Især hvis gammelhunden følger med, i stedet for at stå og skrige op ved havedøren. Vi har en svensk inspireret birkelund.
som jo kan rumme adskillige hængekøjer. Så er der en mulighed for at brænde affald af. Det er blevet umoderne. Og kompostbeholder med 2 sektioner, der kan åbnes fortil. Og så har vi her beplantningen langs havens nordende. Hestene er på fold. Og vi har stallen, løsdriftsstallen og selve beboelsen. Og så denne her hemmelige lille, ja, nærmest sådan en naturlig havestue, der lige skal have en efterårsstusning. Men hele tanken er jo, at man her kan sidde inde i ro og fred fra støjen fra krokketspillere i haven, eller hvad der nu sker her. Der er masser af frugt. Hjortetakken i efterårsløv. Den ene låge ind til selve haven, kan man sige, med espalier. Og så køkkenhaven, som har 3 højbede, men som er vokset os lidt over hovedet i år. Gæssene øver sig. Har en udmærket hundegård. Og gammel hund, der har holdt op med at skrige og råbe. Udgang til hundegård. Og hundegård 2. Og en høj til hundene, så de kan se ud over vidderne. Og så ellers Staudehave i efterårsdragt. Og udgang til stien. Skal lige have klippet hæk her.